Men til bønderne, der kommer i kog, det der, så... Jeg kan godt drikke noget 30 hankbøf og smage på den måde der. Så var det måske. Nå, den får lige på kanten nu, eller? Ja, det skal lige sidst på kanten der før, det er rigtig lortet, så det... Det er ikke så meget for selve, som sagt, konsistensen, det er mere det der med, altså nogle gange bacon der, det skal helst gerne være lidt sprøjt og billigt i, altså. Du behøver ikke filme, mens du står her og roder. Du får nødt til at filme, når jeg fyrer. Nej, nu tager vi det hele. Okay, hele chancen. Okay, så skal vi altså lige have der, vi skulle lige have noget til at... Og slukke ilden med. Ja, ikke noget med det, når vi skal over. Så, jeg ved, der må helst ikke være til. Nej. Og så gerne var lidt sovs på pangerne der, så det hele det ikke bare går i lige, når jeg hænder mig på pangerne. Der må helst ikke være over 100 grader på til den betalte. Jeg slukker fandme lige for adressebøger. Ja, lad os lige se etiketten her engang. 10 år, batch number 008, cask strange. Wow! Det er lige før, der gik i det loftet der. Det bliver sgu hurtigt gøre så ud i lort der, det må jeg sgu sige. Fantastisk hurtigt. Er man drenger eller hvad? Ja, lige nu skulle man tage ind på den andre side over. Det var sgu nok nødt til. Fordi jeg synes ikke rigtig, det lugtede whisky det der. Det lugtede sjovt for helvede lugtede whisky. Skulle jeg lige skulle pulse over her. Okay. Det er fandme lavet den her der. Det går stærkt og hurtigt fra låg. En god whisky, det er så hurtigt fuldt ud. Det er så, du skal servere. Det er herligt. Det